Vi kender alle baggrunden. Igennem et par århundreder har mennesket i dele af verden udviklet en industrialiseret livsstil, som har forurenet hele kloden med mange stoffer og skabt en ubalance i atmosfæren, som fører til forandringer i vores klima. Vi ser og hører om det hver dag. Men hvad kan vi gøre? Vi er jo kun et lille menneske i et lille land. Jo, men mange små skridt fra mange mennesker giver sammenlagt et stort skridt. Og er vi samlet et sted, som for eksempel på en arbejdsplads, kan vi ovenikøbet tage de skridt sammen. Her er Tilde Thøgersen, tillidsrepræsentant på Skandinavisk Multiproduktion ApS. Hendes far var også ansat på fabrikken og så med stolthed på de rygende skorstene. Der var vækst og gang i hjulene. Tilde er ikke helt så imponeret af skorstenene. Hun er mere glad for den nye vindmølle, som firmaet satte op for at skaffe sin egen strøm. Men hvad sker der inden for murene? Er arbejdsdagen der blevet mere grøn eller bæredygtig? Og hvad rummer det der bæredygtigt egentlig? Og er det noget, tillidsrepræsentant Tilde skal blande sig i? Hun tager fat i arbejdsmiljørepræsentant Jensen. Vi må gøre noget, siger hun.